kunne godt tænke mig at begynde at poste lidt mere content på min TikTok og Instagram. Så vi starter med træningen. Så i dag der skal jeg op og træne ben. Så jeg tager med igennem en fuld workout for at se, hvordan det ser ud, når man træner som stærkmand, og hvad man laver. Men det er ikke hele altid af PR's og tung vægte. Men som i dag skal jeg op og lave noget teknisk arbejde, og det skal der også til for at være stærkmand. Så det er også det, jeg begynder at poste lidt om maden, og hvad nu ellers I gerne vil se. Der er vi ankommet til styrkeklubben. Som sagt, så skal vi træne ben i dag. Det bliver front squats. Der skal arbejdes på at komme længere ned, altså i squattet, fordi der er problemer med, fordi jeg er fucking immobil, så jeg ved ikke hvad. Så skal vi lave nogle, Bulgarian split squats, så vi skal træne lidt greb og så videre. Ikke noget tungt, bare robotsarbejde. Jeg har konkurrence om 14 dage, skal jeg tage slag åben. Så lige nu er det egentlig bare at prøve lidt teknik og få bygget på, så vidt som muligt. Så kommer de tunge vægte lidt senere. Jeg laver front squat, SSB front squat. Jeg prøver at komme så dybt ned, jeg nu kan. Vægten er kun 100 kilo, så meget let overkommelig. Jeg skal have 5 reps af 5 sæt. Så har jeg 5 sæt Bulgarian split squats, for at skal ramme 5 reps per ben. For en stor klodsermand som mig er det ikke det nemmeste. Men jeg gør mit bedste, og jeg er blevet meget stærkere i den her øvelse her over tiden. Så har jeg en quarter squat version indover. Lidt mærkelig øvelse. Den skulle gerne hjælpe mig med mit pushpres over det lange løb, så vi kører på. Jeg skal have 5 sæt af 5 reps på hvert ben. Og det er også lidt med balancen her. Men det bliver der arbejdet på, som I kan se. Så slutter vi af her med lidt grip-arbejde. Ikke fordi greb altid har været et stort problem for mig. Men man kan altid blive bedre, og derfor kører vi på med det også. Det her må man sige er min yndlings grip accessory. Den rammer rigtig godt med underarmene, og jeg kan godt altid frem med et kæmpe pump i underarmene. Så den kan klart anbefales, eller købe sådan en, hvis I har sådan en af de her center. Så blev vi færdige. Men det er ikke det mest spændende, jeg laver lige for tiden. Men det er også det, der skal til for at komme op og løfte tunge vægte, når man nu gerne vil. Så skal man arbejde på alle de små svagheder, man har. Og det er det, jeg gør lige nu. Så planen er, at jeg skal have 400 kg plus støvlet VM. Så der er vi fedt på, efter jeg skal åben. Og der kommer vi til at se nogle tunge vægte. Men lige nu er det stille og roligt, og det er også godt for kroppen i hvert fald.